Mr. Møller er en gammel, sur, ond bankmand, der er grådig efter at få flere penge. Han hader jul, er i dårlig humør, giver ingen gaver, har ingen venner og hader mennesker. Det er den 23. december, og Mr. Møller skal til at på arbejde. Han kommer ind til hans bank, hvor hans underbetalte medarbejdere allerede er i gang med at arbejde. Da Møller begynder at arbejde, kommer der pludselig 2 mænd ind. Han troede, det var kunder, men så fandt han ud af, at de samlede ind til de fattige. Han blev sur og smed dem ud af banken. Det er sent, og Mr. Møller skal hjem. Da han er hjemme, går han op ad hans trapper, men da han går op, ser han en skygge. Han går ind i hans værelse, da der kommer en stemme. Han bliver meget bange, men hører, at det er hans døde forretningspartner, Jacob Marley. Han siger, at Møller dør den 24. december, hvis han ikke kommer i godt humør og giver gaver ud. Han får også at vide, at der kommer 3 ånder i nat og vil hjælpe ham. Den første ånd kommer. Det er en lille smølf, som vil tage ham med til hans fortid. Den lille ånd tager ham med udenfor og viser ham alle hans gamle venner. De danser og har det sjovt. Så kom hans gamle kæreste, som han slog op med, fordi han hellere ville tjene penge. Den lille ånd tog ham med tilbage til hans hjem. Så kom fremtiden. Fremtiden var en høj, tynd mand. Han tog med og kiggede hos hans medarbejder Cratchit. Da han kigger ind ad vinduerne, ser han, at de har 3 børn, og at den ene er syg. Men de har ikke råd til medicin. De har ikke engang råd til mad til det melde. Så bliver han taget videre af en stor, tyk mand. Han siger ikke noget, han tager dem bare med på kirkegården. Først ser han hans medarbejder Cratchit. De begraver deres syge barn. Så bagefter ser hans egen grav. Der er ingen mennesker, og de holder pause med at begrave ham. Den store, tykke mand tager ham med tilbage til hans hjem. Da han vågner, bliver han forvirret, men tror, det bare var en drøm, så han vælger ikke at lytte til det. Han står op og går på arbejde. Han er alene i dag. Hans medarbejder holder jul med hans familie. Han arbejder til sen aften. Da han er på vej hjem, får han et hjerteanfald og dør.